side, Dan. Simon, jeg er klar. Jeg venter lige på mig. Ja, jeg venter. Den side, Dan. Gå tilbage i den anden side. Ja. Jeg må ikke om det her. Rytter, du blinker underligt. Rytter, har du fundet ham? Rytter! Har du fundet ham? Nej, jeg har sgu ikke, mand. Det har jeg nok opdaget det. Han rager rundt inde på badeværelset. Nej, jeg har nu der nu. Han løb den anden vej, det jeg gjorde. Så finder du ham da ikke. Altså, hvis I begynder at skrige lidt, så taber jeg mobilen. Hallo, seriøst, I skal... Sådan skal jeg bare I ikke. to, I skal virkelig passe på. Hvorfor? Fordi jeg er vant til at fyre mit headset af, når jeg bliver bange. Ja, Altså virkelig fyre det af. hvis du smadrer min skærm, så betaler du selv en ny. Virkelig, det Du skal have en med altså bare. skærmsounds. Jamen, så vil jeg ikke lyst mere. Hvorfor tager du så headset på? Kom nu, Fordi at Rytter, det skal være for hyggeligt jo. Prøv lige at finde et billede af ham. Så Simon ind for fanden. Simon, Jeg har ikke lyst. Simon ind! Tjek den der. kan I gøre det sammen eller hvad? Nej, men det er Simon, der Simon vil løbe den samme vej. Ja. Vent. Simon, der er lyd. Simon. Ej, det skal ikke være monster meget lyd. Skal det være rigtig højt? Nej, Skal vi fyre helt op? nej. Jeg ved det. Jamen er det på computeren så? Har du fyret helt op? Fuck man. Kom ud. Simon, det tager jeg ikke. Simon, det Selvfølgelig tager jeg flytter ikke. for jer. Simon, skru lidt Åh! ned. Jeg kan stikke af. Du skal være ikke gå derud alene. Simon, Hvorfor? hvad gør jeg? Så Skal jeg tage headset af? Nej, jamen Åh! den eksisterer jo ikke. Ja, jeg gider ikke have den på. Simon! Bare gå lige så stille rundt i cirkler. Nej, jeg tager ikke Gå igen nu mig. bare rundt i cirkler. Simon, jeg tager ikke igen mig. Jeg tager ikke. stå stille. Hvorfor må man ikke stå stille? Så kommer han. Simon, kom ind. Simon. Ja, rolig nu. Vi går den der vej, ja. Vent. Ej, Hvor skal jeg hen af? Simon! Kom så, du går. Nej, Simon, jeg skal skrue ned. Nej, det skal ikke. Futte, hold nu kæft, det går. Er der højt ud? Er det på computer? Simon, jeg kan høre ham. Simon, jeg tror jeg. Ej. Der var i går. Vi går den her vej. Den her vej. Okay, jeg kan høre ham. Er der lyd på noget computer? Simon, jeg kan høre ham. Simon! Nu er der også fugle og alt muligt. Er der stødt dig? Simon, hvor er du løbet hen? Det ved jeg ikke. Jeg er samme vej som dig. Det er 3, der er de der. Jeg vil tage det af. mand. Løvse! Hvor skal han? Du ved ikke bare løv! Hvor skal han? Nej, jeg Åh, han stod lige der. Simon, jeg er ude i skoven nu. Så du skal løbe væk fra ham. Samme sted som dig. Løb dem. Hvor er min kniv? Der er papir, der er papir. Nej, det er fandme nej. Jo, der er lige der. Jeg tror, Det der er ligger lige der serveret. Det er ikke bare løv. Nej, jo, er det ikke papir? Eller er det bare træet, der bukker? Simon, jeg tager altså Så ikke kan mig. du græs. Simon, Kom for det. Laver du din kælling? Simon, jeg tager ikke mig. Hvor langt er du? Hvad sker der, hvis han fanger jer? Jeg hører. Og kigget i... Ved ikke det. Nej, det tager jeg ikke. Hvad er det der for en pik? Skal vi ikke Åh, gå ud du til tror den? mig, at de er Simon, jeg høje gør nu. ham. Skal vi ikke gå ud til sådan en pik der? Simon. Fordi vi går ud til den der. Nej, Simon, jeg tager ikke igen ham. Simon, jeg kan høre ham. Simon, jeg kan virkelig høre ham. Vi går her. Kan vi ikke tænde lyset? Hvad er det her? Rytter. Du er ikke løbet fra, du skal ikke være derinde. Simon, jeg tager ikke. Kig nu på din egen skærm. Det tager jeg ikke. Gør det. Jeg tør sgu da heller ikke kigge. Simon, jeg kan høre ham. Nej, det er bare... Vi går den vej. Hvor har vi været? Vi skal ind her. Du ved ikke, de er jo ikke... Hvor er du hen? Det er ind der. Den der vej, ja. Futte, du... Det er nu. Simon, jeg tager ikke. Simon, jeg tager ikke. Løv, Sim! Det gør jeg! Han er efter mig. Simon, Så du skal kigge, bare løb. Den her vej rundt. Den her vej rundt. Nej, okay, den her vej. Nej, Simon. Simon, hvis han skriger han. Nej, han står der bare lige pludselig. Siger han noget? Nej, han står bare og kigger på sådan nogle hvide øjne. Altså meget stor. Altså lige Kom foran. nu. Futte, du er langsom. Jamen, Den der vej, ja. Det er noget, de spiller. Kom nu. De gider vi altså ikke spille hele aften. Simon, det tør jeg altså ikke. Kom nu. Simon, jeg vil heller ikke kigge på dig. Nej, hold nu. Kig nu på din egen skærm. Det er ikke det der. Prøv lige at kigge på, jeg skal lige høre, hvad han siger noget. Kan der gå en bag Hvor mig? var han henne? Der går en bag mig. Rytter, hvor var han? Ja, det gør der ikke. Simon, jeg tager ikke, jeg skal stille. Futte, kom nu. Simon, jeg tager ikke. Futte, kom nu. Jeg tager ikke. Futte, hold nu kæft. Kom nu. Hvor skal jeg hen? Ind i huset. Futte, sidder du højt? Ja. Prøv måske at Kom høre nu. dem derovre. Ja, hvad så? Han er Jeg har der. ikke mødt ham endnu. Han er der! Hvor? Så der. Står lige der. Dennis, sluk lige YouTube på min computer. Skønt. Simon, jeg er ude igen. Nej, du er ikke gået af huset. Jo, Jeg tager ikke
ind i skoven. Her er bunden. Nej, det er sgu da det dummeste. Nej, det tør jeg ikke være her. Skoven, det er sgu da det dummeste sted. Okay, jeg kører om. Hvad er det derovre? Hvad er det derovre for et skur? Det er det, jeg er på vej hen. Simon, jeg kan virkelig høre ham. Det lyder til den, der løber med mig. Skal vi slå skærmsøren til? Det gør det også med mig nu. Nej, jeg skal ikke så skærme sig. Nej, ikke skærmsavn. Sepp, kom her og spil for mig. Sepp, Hvad? kom Nej, her. lad være. Så er det selv, vi spiller. Hurtigt om. Sepp, Sepp, jeg kommer op. Nej, jeg gider ikke spille. Sepp, kom her. Jeg tør ikke. Sepp, jeg tør fandme Skal jeg ikke. fisk for at komme der knoglekar? Så vi har fundet et skur. Jamen, han er sket dræbe. Så vi har fundet mere Den papir. bil var meget rytter. De skal finde nogle papir eller sådan noget. Så vi har fundet mere papir. Gå helt op til savnsene. Hallo? Hvor skal jeg hen? Jeg kan ikke... Derfor der har jeg Hvad sker der, hvis han fanger her? Det skal eddermame ikke fange sig. Papir. Den må jeg komme op med mange gange. Er det sådan noget? Har du ikke samlet dem op? Ej, jeg turde sgu ikke. Jeg troede så heller ikke, det er sådan noget papir. Nej, jeg kommer med lungen musik. Nej, han er snart aldrig Shit, så. så er det Gulli. Så er der. Jeg gjorde sgu Det er det, når jeg ser ham, så bliver jeg ved ham, så ser jeg ham, Okay. Jeg skal lige finde ham. Simon, sæt dig ind op. That's a very nice forest. Nej, nu gør Hey, er I også her? Er I også her? Ja. Så vi går samme vej nu. Okay, drenge, prøv lige at højre klik. Er I inde i den samme bane? Prøv højre klik. Så slukker man lyset. Ja. Hallo. Er I inde i den samme bane? Nej. Nej. Dennis her! Er det her? Side. Kom med dig, mand. Kom med dig, hvad kan du? Det er papir, det er rød. Fuck. Indrøret. Ja. Nej, han står der. Det var bare et hoved. Og kig på ham, så bliver det flimmer det Hvad? lidt. Det var ikke bare et hoved. Så det kan stå der. Jo, lidt. Fuck, jeg har ikke en skid papir. Fuck, ham gider jeg. Det gider jeg altså ikke spille med det. Fuck. Jeg kan ikke finde billeder af ham. Rulle på Simons. Sæt hvor er han? Ej, Sæt hvor er det han? ved jeg ikke. Sæt, nej, ikke ud i skoven! Jeg skal ud i skoven. Jeg skal fandme ud i den løse grusvej. Hvad fanden er det her for noget? 7 minutter, der er Du skal holde stille, så man virkelig kan se Lasse. Lasse så ind på se. Jamen, prøv at se det der. Papir, ja. Can't Can't run. run. Der er musik. Okay, jeg har ikke fundet det eneste papir endnu. Der er høj musik nu. Hvor er du henne, din? Er det meget normalt, at hans puls er bare stiger? Vær helt stille, altså. Så er det mest spændende. Har du været derinde? Nej, Hvad er det? det har jeg fandme ikke da. Pas, han sidder bare regner og det danser. godt nok her. Hvad fanden er det her? Men det Hvis skal du ikke får til at se, hvad Hvis den er der. rytter, når det bare bliver helt flimret. Nej. Det er sgu ikke gay. Jeg eddermame løbe hurtigere, hvis jeg var der. Okay, man kan jo løbe. Man kan jo godt løbe. Hvordan? Shift. Han er der. Vi får en sådan der. Nej, no. Hvorfor skal du ikke trække vejret nu? Hop, din kælling. Nej, ikke vend op, ikke vend op! Hold da der! Nej, ikke vend op! Hvor er lyset? Du skal ikke slukke. Der er hegn! Løb for fanden. Fortsæt. Kom så. Nej, Kom så. Pres. ikke vend op, ikke vend op. Ikke vend op. Prøv at vente op. Nej, ikke Vent vend op. om, vent om, vent om. Det tager han. Eller har I været her ved den røde bil og sådan det her skur? Nej, Der er papir, hvor det skur der. jeg er for vild. Der er jo på døren, der er papir. Nå! Hvordan tager man Kan han det? gå hurtigere? Bare Vi kig er på det. fandme ikke færdige. Her har vi været. Vent om at kigge på ham. Så er han aldrig væk. Shit, men der kommer der trummelyd. Løv. Ja. Nej! Heldigvis. Se, det er lukket, tror jeg. Nej, det er sgu ej. Sæt ind. Klik. Okay, den er vej. Der er et eller andet derovre. Er det ikke? Der er en sten. Hvor mange papirer har vi? 4? Ja, det tror jeg. Hvor meget skal man have? Vi skal ud. Er der ikke sådan noget inde i huset? Hey, der er en herom, det ved jeg. Ja, den er derovre. Nærmere på den. Tak. Er det ham? Hvad laver han derovre? Hvor? Det var ikke ham. Står han ikke herovre? Nej, det er ikke ham. Er der andre? Er det ikke også en herude? Og futte? Jo, en papir. Er der ikke også en inde i huset? Det ved jeg ikke.
Nej, der er sgu ikke noget. Er du sikker? Jeg har været inde. Næsten 100. Jeg lader bare som du ikke er der. Jo. Hvad skal man rundt om huset, Rytter? Jeg ved det ikke, jeg så intet. Lad nu være med at gå efter mig. Der var det! Det var det! Det var der, hvor... Jo, det er lige der. Kom nu. 5, okay, super. Han griner af mig. Gør han? Hvad siger han? Det kommer så meget bare på Facebook, det der. Okay, jeg slukker et øjeblik. Kig op. Ja, hallo!